I den her video vil jeg gennemgå opgave 23 i basiskemi B-bogen. Og i opgave 23 så står der, at ved 10 grader er xylitklorids opløselighed i vand 8,9 gange 10 minus 5 gram per 100 ml. Og så skal man beregne xylitklorids opløselighedsprodukt ved 10 grader Celsius. Så lad os prøve det. Så lad os starte med at gå tilbage og lige kigge på, hvordan vi løste opgave 21, som også handlede om xylitklorid. Der fik man opløselighedsproduktet givet ved 25 grader. Vi så på, hvordan ligevægtssituationen var. Jamen, der var der blevet dannet et x af hver, fordi vi har koefficienterne 1 og 1. Så kan man opskrive ligevægtsloven, og det er bare koncentrationerne gange sammen. Og det var jo så x gange x er lige med opløselighedsproduktet. Det vil sige, at x i anden er lige med opløselighedsproduktet. Den formelle koncentration er lige med x. Og så kunne vi regne videre og finde det her gram per liter ved at sige den formelle koncentration gange molarmassen. Og i den her opgave, der er vi jo så ved slutresultatet, kan man sige. Så vi skal prøve at regne tilbage. Så vi har fået oplyst den her gram per 100 ml. Det vil sige, at vi skal starte med at have lavet det om til gram per liter. Og der vil selvfølgelig være flere gram stof i 1000 ml end i 100 ml. Så det er jo flyttet kommet i tak, og det svarer til at sige gange 10 minus 4. Så tallet her er altså blevet større, så det er gram per liter eller gram per 1000 ml, om du vil. Så det er jo så den her størrelse, vi har fundet. Så lad os prøve at isolere C i den her formel. Så hvis nu vi lige gør sådan her, så må C være lige med den her gram per liter divideret med molarmassen. Så lad os prøve at sætte ind 8,9 gange 10 minus 4 gram per liter divideret med 143,35. Det er jo så gram per mol. Så det er bare at slutte op. Og det har jeg fået til 6,209 gange 10 minus 6 mol per liter. Så gram går ud med gram, og så bliver det mol per liter. Så husk på, at det her det er jo altså også lige med x. Sådan der. Og vores opløselighedsprodukt, det var lige med x i anden. Så hvis vi sætter de her 6,209 gange 10 minus 6 molær i anden, så bliver opløselighedsproduktet 3,85 gange 10 minus 11 molær i anden. Så opløselighedsproduktet for xylitklorid ved 10 grader, den er altså den her værdi, mens den ved 25 grader er højere. Og det giver også fin mening, at ved højere temperaturer kan man opløse lidt mere. Det her det er jo tungt opløseligt salt, så der kan ikke opløses ret meget, men trods alt så ved højere temperaturer kan der opløses mindre, end der kan ved den her lavere temperatur. Så jeg håber, I kunne bruge forklaringen her til at give et like, subscribe, så I kan se flere gennemgange af opgaver.